Hallo! I dag så skal mig og Alfred lave en fed challenge. Og det er jo forresten hans idé, så han er ikke blevet tvunget til noget. Ikke også, Alfred? Sådan er det jo. Ja, godt. Så det vi skal i dag. Ja, det vi skal i dag, det er, at jeg går ned på strøget i Allerød. Og så skal jeg ned og give high five. For hver high five, så bliver der lagt 10 kroner til min fødselsdagsgave. Men en regel mere. Ja. Hver gang han får en high five, så må han et menu til det på. Ja, og jeg får 20 minutter. Så skal vi ikke bare få givet nogle high fives? Ja. Sødt. Halløj, så er vi nede på torvet i Allerød. Så nu skal jeg egentlig bare gå rundt og give folk nogle high fives. Ja, det bliver spændende. Og jeg går lidt bagud, sådan, så folk ikke lægger mig til noget. Hvad? Bliver vi filmet? Det var en upser. Hej, velkommen. Var det okay? Første. Ja, det var fint. Han er nødt til. Det er godt. Okay, der er 16 minutter tilbage. Og her ser vi en villas i hans naturlige omgivelser. Ej. Han ruinerer mig. Og så siger vi 12 minutter tilbage. Du har fået 10 high five. Ej, du har... Okay, lige om så lang tid er der 9 minutter tilbage. Okay. Vilde skov, helt for sig selv og vandre. Og han er... Jo, han er oppe på... Og han er oppe på 12. High five. Og så 7 minus 4, det kan jeg ikke huske. Jeg regner. Så 3 minutter tilbage. Jeg har 13. Du har 13 high five. Giver du op? Okay. Det blev til 13 high five. Er du tilfreds? Ja, jeg er tilfreds. Jeg tænker, det er nok high five. Det synes jeg også. På grund af det er mig, der sponsor.
Nå, men... Du har selv sagt det. Ja. Nå, men så siger vi da bare... Adios. Adios, amigos. Halløj. Jo. Så det er os igen. Ja, det var en challenge, og det blev 13 high five. Hvilket vil sige 130 kroner. Det vil sige, at han har sparet 70 kroner. Hvor jeg havde nu tænkt mig at give ham 200, men jeg sparede lige 70, så det er fint. Det er fordi, jeg snart har fødselsdag. Og jeg kan ikke finde noget til det. Det er om 23 dage. Tror jeg. Sådan cirka. Det er den 15. juli. Regn selv. Regn selv. Desuden ved vi heller ikke, hvornår videoen kommer ud, så det er sådan lidt... Ja. Måske i dag, måske i morgen. Og i dag, og med i dag mener vi, det er dig, der har mit ur på. Du har stoppet aldrig stoppuret. Det glemte jeg. Nå ja. 22. I dag er det den 22. Måske den 23. for jer. Eller hvornår. Nå. Nå, lige meget. Det, Adios. i hvert fald, det vigtigste er, hej hej!